Når man har købt sig noget basilikum, altså basilikum, vores allesammens skønne tomat-accessory til tomatsalat og til pesto og hvad ved jeg, så får man dem ofte i sådan en potte her. Man kan også få dem i bakker, altså sådan nogle udplantningsbakker, men princippet er sådan set det samme. Der står en myriade af planter i den her potte. Og det her, det er faktisk fuldstændig ligesom det der persille-princip, som jeg viste sidst. Der står en masse planter. De fylder på meget lidt plads, det vil sige, de stjæler næring og lys og luft fra hinanden. Så det, de faktisk har bedst af, det er at blive skildret. Og det kan man nemt gøre med den her også. Igen, ligesom med persillen, der er nogen, der går til grunde, men det er jo bedre, end hvis de alle sammen gør det. Og så tænker man, ej, men den her lille bitte plante, den bliver jo aldrig sådan noget. Det gør den faktisk. Det kan blive en statlig, stor, flot basilikumplante, hver og en af de her. Ligesom den her. Enkeltvis op i en potte, hvis man synes, at den står lidt og råber til sig selv og den anden potte, så kan man godt plante to eller tre i. Men i hvert fald planter min potte, måske af den her størrelse, op med noget jord. Så. Og så er det bare at plante dem. Masser af vand. Basilikum elsker jo vand. Og lige når man har plantet de her, før man har skilt dem fra hinanden. Det er jo en lidt voldsom affære, så stil dem et skygget sted, når I har pottet dem op i den her. Giv dem en masse vand, stil dem skygget, indtil de ligesom har kommet sig lidt. Så begynder de at skyde ret hurtigt. Det her, det bliver altså en potte fyldt med skønt basilikum. Og i sådan en potte her, prøv lige at se her, der er jo simpelthen planter til hele nabolaget. Nå, men nu når vi er ved basilikum, så er det det der med, hvordan man høster dem. Jeg har masser af venner, som har basilikumplanter stående i deres vindueskarm for eksempel. Så laver de den her klassiker. De skal bruge lidt basilikum. Så laver de den her. Nu skal jeg lige have basilikum. Ej, hvad skal det smage? Så plukker man alle bladene langs pinden her. Så går der et stykke tid, og så kan man ikke forstå, hvorfor man har sådan en lang pind her med et par få blade op i toppen. Det kan også godt være, at man tænker, at jeg tager også lige dem her. Så har man den her, så kan man ikke forstå, hvorfor at basilikum den dør. Men det gør den jo, fordi det kan godt være, at du har fået høstet dine blade, men den her basilikum, den overgår altså ikke at give flere blade. Så den korrekte måde at høste basilikum fra, det er altid for oven. Så man tager simpelthen sådan her, den her dusk, over et bladpar. Så kan du se her, de her fine små, de vil jo så skyde og blive endnu større. Faktisk vil planten buske sig. Det her, det er den korrekte måde. Husk det, søde venner, fordi en afpillet basilikum vil aldrig nogensinde give dig flere blade, men på den her måde vil hele tiden at tage et topskud ovenfra og ned, ovenfra og ned, så får du en smuk, smuk plante. Og så undgår du også, at den blomstrer. Fordi igen det der med, at når krydderurter blomstrer, så bruger de krudt på blomsten og på frøene, og ikke på de der blade, som vi elsker så højt.